Den her nye type operation, hvor man kan lukke et lille vedhæng, det vi kalder aurikel på venstre forkommer af, det er vigtigt, fordi at der er i Danmark rigtig mange mennesker, som har atrieflimmeren. Og man ved, at atrieflimmeren er forbundet med en øget risiko for blodpropper, og derfor giver man patienterne blodfortyndende behandling. Blodfortyndende behandling er også meget effektivt til at forebygge blodpropper, men desværre så er det indimellem kompliceret med alvorlige og livstruende blødninger. Og det man så ved, det er, at de blodpropper, som opstår, de dannes i det her lille vedhæng auriklet i venstre forkammer. Så hvis man kan lukke det aurikel af, så blod ikke kan komme ind i det og danne blodpropper, så har det vist sig, at man kan undvære den blodfortyndende behandling. Så det har selvfølgelig en stor betydning for de mennesker, som er i dag enten ikke kan tåle den blodfortyndende behandling, eller godt kan tåle det, men har en øget blødningsrisiko, at man kan lave den her enkle operation. Og det man kan gøre, det er, at man kan putte et lille device ind, som det er her, som ligesom er en prop, hvis man kan forestille sig, at man har vedhæng aurikel her, så putter man proppen ind, så blod ikke kan komme ind, og dermed størkner den blodpropper derinde. Og det er en relativt let procedure at lave, så man går ind nede fra lysken i en vene, går op til hjerte, prikker et hul fra højre forkammer igennem skillevæggen over til venstre forkammer, og så går man ind i auriklet, og så kan man føre den device ud, tjekke meget omhyggeligt, det sidder, som det skal. Og hvis det sidder, som det skal, så frigør man det fra det lille kabel her, og så er det lukket. Og har man gjort det, så kan patienten, har det vist sig, undvære den blodfortyndende behandling. De er typisk i en magnylbehandling i en måned til tre måneder, og så kan man være uden behandling fremadrettet. For patienterne så har den her nye procedure selvfølgelig meget store perspektiver. Det er flere. Ja, det er 10.000 af patienter i Danmark, som har atrieflimmeren, som er i blodfortyndende behandling, som skal tage medicin hver dag, skal gå til kontrol, hvor blodfortyndende det er. Det koster penge, og som sagt, så er det forbundet med en øget risiko for blødninger. Og det her, et enkelt indgreb, som måske tager en halv times tid, kan helt undvære den blodfortyndende behandling, så man ikke har den samme blødningsrisiko. Den type patienter, som var i blodfortyndende behandling og fik alvorlige livstruende blødningskomplikationer, de har fået tilbudt behandlingen. Men helt nye undersøgelser har vist, at også patienter, som kan tolerere den blodfortyndende behandling, men som i teorien har en øget blødningsrisiko, har det lige så godt med den her procedure i stedet for den blodfortyndende behandling. Så det er netop blevet godkendt af de ellers meget strikse amerikanske sundhedsmyndigheder, FDA, som et alternativ til blodfortyndende behandlinger hos patienter, som er i blodfortyndende behandling. Vi har alle sammen store forhåbninger til, at den nye operation kan gøre en forskel for rigtig mange danske hjertepatienter med atrieflimmeren. Vi må se, hvor hurtigt udviklingen går, hvor hurtigt det bliver udbredt over landet.